Hvis man forestiller sig, at man har et stort hus, så folk de kommer til toilettet og trækker ud, så det der kommer ud, eller det de trækker ud, det kommer så hen på et rensningsanlæg. Og til at starte med, der er sådan en stor rest, som ligesom filtrerer alt det der, de kan få at trække ud toilettet papir og sådan noget. Og så kommer altså alt det der, som ikke skal bruges, papir og det der, det kommer så ned i sådan, hvor slammet så bliver samlet. Og så kommer det sådan, det filtrerede vand kommer videre, og så bliver det biologisk renset. Og så er der sådan 3 forskellige trin, hvor altså alt den her slam, det ligesom bliver filtreret ned i sådan en rådden tank. Og så efter det, så kommer der så hen til sådan en efterklang, og det er så kemisk rensning. Og ja, så hvor det selvfølgelig bliver renere, og så kommer det hen til næste tank, hvor det bliver filtreret. Og så efter det, så kommer det ned i sådan en ildtank, hvor det så bliver tilsat ild selvfølgelig, sådan så at det kan lukkes ud i øer. Ja, i øer. Åer selvfølgelig. Og vandløb.